alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Det der skal jeg lave en forårs-lookbook, men den her lookbook bliver ikke bare hvilken som helst lookbook. Det bliver nemlig en lookbook i samarbejde med Daniel Wellington. Wellington, de har nemlig skabt en helt ny kollektion, hvor blandt andet det her ur er med i. Jeg synes egentlig bare, at det her ur, det er så fint. Og det fede ved deres nye kollektion, det er, at det ligesom er sådan en, hvad hedder det, en mesh strap, tror jeg det hedder. Som er sådan en agtig metalrem, og det synes jeg egentlig bare er mega fint, i stedet for at det er en læderrem. Jeg har også et ur fra Daniel Wellington med læderrem, så jeg kan lige sådan se forskellen her, hvor I også tydeligt kan se, at skiven på det med læderrem, den er meget større, hvilket jeg egentlig sådan, jeg synes det er fedt, at de har lavet en mindre skive, fordi at den her skive, den er sådan, jeg synes den er mere feminin, og den er ikke så stor, hvor den anden kan let blive lidt voldsom, synes jeg. Men den her, den er bare super fin, og så synes jeg bare, at det er super feminint og mega klassisk. Jeg synes i hvert fald, at det her ur, det er så fantastisk flot. Man kan også få det her ur i flere forskellige andre farver ind på deres hjemmeside, blandt andet rose gold og guld osv. Så jeg synes helt sikkert, at I skal gå ind og tjekke den her ur ud. Man kan også få det med hvid skive, eller hvad man siger. Så der er altså rig mulighed for at skabe sit eget ur. Navnet på det her ur, det er Classic Petite, og det her ur, det kan købes ind på Daniel Wellingtons hjemmeside til 1195 kroner, og jeg synes egentlig bare, det er mega fedt. Lige nu, der kan I få 15% rabat på hele Daniel Wellingtons sortiment indtil den 16. april ved at bruge promokoden, eller sådan rabatkoden, ITASAUKOR15, og den dur som sagt til den 16. april 2017. Jeg synes selv, at det her ur, det er så fint, og man kunne for eksempel ønske det i fødselsdagsgave, eller for eksempel konfirmationsgave. Der er jo ret mange, der skal konfirmeres her nu, og så synes jeg egentlig bare, at det er en mega god sådan, ønske at ønske sådan et ur her. Man kan selvfølgelig jo også ønske sig det helt almindelige her med læderremmen, men jeg synes egentlig bare, at det nye her, det er så fint, og jeg er sådan super glad for, at jeg har virkelig gået med det non-stop, helt seriøst. Jeg tror faktisk, det er mit nye yndlingsur. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal op ind til lookbooken, så jeg kan se, hvilke outfit jeg har fået sammensat her til foråret. Bare alt for den her lookbook. Jeg håber rigtig, rigtig meget, I kunne lide outfitsene, og I kunne lide det nye ur. Jeg synes selv, det er super fedt. Der vil være linket ned til uret nede i beskrivelsesboksen, og husk selvfølgelig, at du kan 15% rabat på hele Daniel Wellingtons sortiment indtil den 16. april. Men giv meget gerne den her video et like, hvis du kunne lide den, og skriv meget gerne, hvad du synes om den. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!